Så er det efterårsferie. Jeg har lige været en tur på kysten. Det er ved at være et stykke tid siden, jeg har været det. Vi har været hernede. Og vi er oppe ved Sejlbugten. Og vi har haft et par følgere, men det er ikke blevet til mere end det. Angående konkurrencen, så vil jeg gå hjem nu og trække lodder om, hvem der skal vinde. Så følg med. Hej alle sammen. Så blev det mandag aften, og nu skal jeg trække en heldig vinder. Jeg har gjort alle sammen klar her. Der er 50 tilmeldinger til konkurrencen, så det bliver spændende. Nu må vi se, hvem det bliver. Jeg skal nok lige kigge væk. Jeg blander lige her. Sådan der. Så trækker vi en her. Nu må vi se, hvad der står. Kieran Christensen. Kieran, du skriver lige til mig ind på Facebook, så skal jeg nok sørge for, at præmien den, kommer hjem til dig. Og ellers tak til resten, fordi I har tilmeldt jer. Der kommer flere konkurrencer på et tidspunkt, så hold øje med kanalen. Og ellers så knæk og bræk, og vi ses derude.